velkommen til den her video. I dag der tænkte jeg, at jeg lige ville vise jer, hvad spiser jeg i løbet af en dag. Det er længe siden, jeg har lavet sådan en video her. Og jeg plejer at være sådan nogen, som folk ret godt kan lide at se. Jeg kan i hvert fald helt vildt godt selv lide at se dem. Jeg sidder lige herinde i soveværelset ved makeup, og jeg har rykket min arbejdsstation herind. Jeg har taget valgfag på fjernkursus i den her uge, og i dag er den sidste dag. Så jeg har lige et par ting, som der var lige et par ting, som jeg ikke lige nåede at blive færdig med i går, som jeg lige skal lave færdig, og så skal jeg have taget sådan de afsluttende tests i dag. Han er sådan siddet i Skype med os stort set hele dagen inde i stuen. Så jeg har bare rykket herind, så kan jeg sidde her. Det er også fint. Men jeg har lige fået... det har jeg set. Det første, jeg fik, det var, at jeg fik et stort glas vand, mens jeg tog alle mine vitaminpiller. Og jeg tager lige nu, der tager jeg fiskeolie, silika. Hvad tager jeg mere? Fiskeolie, silika, gurkemeje. Ja, don't look at my nails. Den skal jeg lige have lavet i dag. Fiskeolie, silika, gurkemeje, jern, zink. Det vidste de. Tager jeg hver morgen sammen med et glas vand. Det var så vigtigt at starte altså morgenen med et glas vand, fordi man bare altså man er så dehydreret efter natten. Det er så længe siden man har fået vand. Derefter så fik jeg lavet min citronvand. Det har I set mig lave mange gange. Det er basically bare varmt vand med citron. Jeg putter altid lidt apple cider vinegar i. Apple cider eddike hedder det på dansk. Simpelthen fordi det er virkelig godt for maven og for fordøjelsen. Og når maven har det godt, så har huden det som regel også altid godt. Min hud har det vanvittigt godt. Jeg har lige to der. Den der, som sådan er aktiv, og den der, som bare sover og sådan er ved at hele. Ellers så har min hud det ultra godt, og det er så dejligt. Men nu skal jeg have min morgenmad, mens at jeg lige går i gang med at lave alle det skolearbejde, jeg nu skal lave. Og jeg får græsk yoghurt med mysli og hempfrø og græske kerner og lidt hindbær. Så det vil jeg spise, og når jeg har spist det, så laver jeg mig højst sandsynligt en kop kaffe. Fordi jeg elsker kaffe. Klokken ved at være lidt i et, faktisk. Jeg er snart færdig med alt det, jeg skal. Altså skolearbejde, og nu tænker jeg, at jeg er nemlig rigtig sulten. Jeg har fået 2 kopper kaffe indtil videre. Og nu tænker jeg, at vi skal have noget frokost, så det bliver bedre lige. Midt imellem alt make-up'en. Det er en, jeg sætter mig lige ned. Det er en rist rugbrødsmad med sådan resterne af en sådan avocado dressing, vi lavede i går med noget avocado, lidt fløde, chili og hvidløg. Og en sådan spicy tunsalat med noget majs i. Og et æg på toppen. I am hungry. Og jeg glæder mig til det her. Så blev det også lidt senere på dagen, og vi har lige været i Stark, fordi jeg jo gerne vil lave det der bloggerspejl, som I nok har set overalt. Og på vej hjem, der gik vi lige forbi Føtex, og så fik jeg lyst til kage, så vi har lige været inde. Jeg har købt nogle macaroons, som vi lige vil have, og Anders han får sig en lille jordbærkage. Og så har vi prøvet os med den her, hvis I også følger lidt med på Instagram. Der er de der spejl, og så er der de her kaffer. De er overalt. De her sådan whisked. Så det, jeg har prøvet at lave, det er basically bare mælk og isterninger i et glas. Ved siden af det her glas, der laver du 2 spiseskefulde varmt vand, 2 spiseskefulde kaffe og 2 spiseskefulde sukker, og så pisker du det sammen, så det sådan bliver tykt. Det er jeg super spændt på smag. Hej hej. Så er det ved at være en hel del senere. Klokken den er lige nu 8:45. Og Anders han er fri fra arbejde her 9:00, og så skal han lige bade og sådan noget, og så skal vi spise. Så vi spiser lidt sent i dag. Sådan er det bare nogle dage.
Andre dage, så spiser vi bare hver for sig, sådan nogle dage her. Men det er fredag i dag, og det er lørdag i morgen. Så vi kan sove, til vi vågner. Jeg har honning i hele ansigtet, hvis I undrer jer over, hvorfor jeg ser sådan her ud. Så jeg har lige taget en honningmaske på nu her, mens jeg laver mad. Vi skal have noget, jeg fandt i Rema. Let's see here. Wow. Okay, det ligger lige helt nede i bunden. Vi skal have... Jeg var sådan lidt uinspireret i dag. Så gik jeg ned i Rema, det eneste, jeg egentlig havde lyst til at lave, det var torsk i fad. Men det er ikke særlig længe siden, jeg lavede torsk i fad. Og jeg kunne også godt lide sådan at prøve nye ting af og lave nogle nye ting. Og så havde de faktisk sådan noget dansk Vesterhavstorsk på tilbud, fordi det skulle spises i dag til 25 kroner. Og der er ret meget i forhold til, hvad der er i f.eks. sådan en almindelig torskepakke, så det var ret billigt. Så det tænker jeg, vil prøve at lave, og der skal jeg googlet det lige. Og der skulle ikke noget persille på, men det havde de ikke, så jeg har købt noget citronmelisse i stedet for, og der skal nogle mandler på. Så tror jeg, at jeg bager lidt asparges ved siden af os, og så laver jeg en lækker grøn salat, og nogle kartofler i noget vegansk fløde sammen med nogle porer og noget hvidløg. Ja, jeg tror... at det er min plan, og I får jo bare lov til at komme med. Det første vi skal, det er, at vi skal skåre nogle kartofler og en pure og nogle hvidløg, og de skal så i et fad. Jeg besluttede mig lige for også at tilføje nogle af de her edamame. Jeg kalder dem edamame. Eller sojabønner hedder de også. Dem har vi ret mange af i fryseren. Og så til salaten. Der skal vi bruge noget spinat. Noget agurk, en avocado, majs, som er tilbage fra frokosten, og nogle af de her asparges. Jeg tænker også, at jeg putter nogle af aspargesene ved fisken, fordi jeg bare godt også kan lide varme asparges. Jeg elsker asparges. Vi har spist en hel pakke her de sidste 2 dage, så det her er vores nummer 3 på 3 dage. Og jeg elsker noget asparges i sæsonen, så det er bare med at få så mange spis som overhovedet muligt, når det er. Jeg tror også, jeg tilføjer lidt parmesanost til salaten i stedet for dressing, for at give den lidt smag på den måde, og så lidt kerner på toppen. Og ingen madlavning uden rødvin. Vi åbnede den her flaske, og den er vanvittigt god. Det var en, jeg fik i julegave inden fra mit arbejde af, og den er sådan helt speciel. Helt speciel, så jeg aner ikke, hvor man kan få fat i den henne. Altså, jeg ved ikke, om selve vinen er speciel, men den har en meget speciel smag. Men fordi jeg har fået den i gave, så ved jeg altså desværre ikke, hvor man kan få fat i den henne. Men jeg vil i hvert fald lige have mig et glas af den her. Cheers. Jeg elsker parmesan. Seriøst, jeg kunne leve af det her. Så må jeg vel godt snakke resten nu, ikke? Okay, tid til fisken. Oven på fisken, der skal vi have nogle hakket mandler. Så skal vi have noget hakket citronmelis, noget olivenolie og lidt citronskal også.
Det her er så blandingen, som skal oven på fisken. Det ser vanvittigt lækkert ud. Men Anders er ikke kommet hjem endnu, så jeg tror lige, at jeg venter med at gøre fisken klar, for den skal nemlig ikke have særlig lang tid i ovnen. Så jeg vil hellere have, at den er sådan helt klar. Så nu tror jeg lige, at jeg vil gå ud og fjerne det her. Jeg tror, det er både på sko her. Fjerne det her honning fra mit ansigt og få lagt resten af min hudpleje på, sådan at jeg bare er ready Eddie til at skulle ingenting. Jeg havde fuldstændig glemt, at jeg også havde købt brød. Jeg har lige fået at vide, at Anders er på vej hjem lige om lidt, så vi spiser ekstra sent i dag. Så jeg har lige noget at drikke lidt ekstra rødvin, snakke lidt mere os, sådan er det. Men det her, det er vores favoritbrød. Den her sådan form for brød. Man kan få det i Rema, det koster sådan 14 kroner. Det her var på tilbud til en 10'er, og det er med hvidløg og rosmarin, og det er ikke noget, de har som sædvanligt. Så nu tænker jeg lige, at jeg prøver det her i ovnen. Så har vi fisken her. Det kan egentlig være, at de skal flytte den her herover. Kan I så stadig, I kan stadig godt se lidt? Jeg skal lige have skåret det ud i nogle mindre stykker. Så har vi mine to torskefiléer her. Jeg tænker, at jeg lige starter med at krydre dem med noget salt og noget peber. Så er fisken klar. Nu skal det ind i ovnen. Her cirka 4 minutter i ovnen. Jeg har droppet asparges, fordi jeg simpelthen bare synes, vi har så meget andet mad. Så ja, jeg ved ikke, så kan vi lige så godt gemme dem til en anden god gang. Så nu skal de her bare ind i ovnen i cirka, ja, 3-4 minutter. Så er der serveret, der er torsk, der er salat, kartoffel, noget, brød, rødvin. Anders er også kommet hjem. Og umiddelbart, fordi at klokken den faktisk er ved at være 10, så vi spiser super sent i dag, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Og så ses vi jo bare i min næste. Kan I have det godt. Hej hej!